Yes. Opgave 2-2, eller øvelse 2-2, den løser I selvstændigt. I må have en pote i vejret, hvis I skal bruge lidt hjælp, men tag nu og skriv ned på siden efterfølgende. Ja, det er for en side, det må jeg sige fra. Der er en liste, I kan skrive koordinaterne ind i, og så bare for dem tastet ind. Så går det garanteret nemt nok. Jeg springer videre til opgave 3. Og der skal vi til at angive vinkler, i stedet for kun at bruge koordinatsystemet. Det gør vi ved at bruge vores vinkeltegn, om man så må sige. Og så taster vi vinklerne. Tag side 15. Enten at skrive den ud, eller lige lav sådan en kompasstjerne, havde jeg sagt, på et stykke papir foran jer. Det kan man gøre med en kugle papir på lyren. Så de har angivet, når der er 0, 90, 180 og 270 grader, og så de mellemliggende. Det gør det lidt nemmere at huske at styre det hele også og sådan noget. Men lad os prøve lige at springe ud i det. Det er den gammelkendte figur. Gammel og gammelkendte, men det er den samme figur, som vi har tegnet på gangen. L for line, så kan vi begynde at tegne. Vi angiver vores startpunkt ud fra koordinatsystemet. 3,2, enter. Så har vi den der. Så skal vi have den mod højre. Den skal være 4 lang, men for at være sikker på, at vi bruger det her udgangspunkt som vores base, altså at det som udgangspunkt, så trykker vi snabel af, alt gr, tutter. Så nu er det her vores nulpunkt. Så taster vi et firetal, som skal være 4 mm lang. Og så ved siden af shift sidder der vores vinkelangivelse, den der fiskemund. Og den skal være 0, fordi vi skal hen, vi skal bare lige mod højre, enter. Så skal vi opad, 90 grader opad. Vi tager snabel af for at lave nyt nulpunkt. Den skal være 1 i længden. Så er det 1-tal. Så er vores vinkelangivelse. Og den her gang skal den være 90, enter. Sådan der. Så kommer vi lige til en, der er lidt træls, fordi den er jo ikke 45 grader. Gradtallet kender jeg faktisk ikke engang. Og her har man også snydt lidt og sagt, vi siger snabel af, og så mixer vi lidt og siger minus 3, det er afstanden bagud, og komma 2. Så det vil sige, nu bruger vi koordinater angivelser for at få det til at virke, frem for at bruge vinkel. Og så skifter vi tilbage til vinklen igen. Snabel af. Så skal den være 1. Og en vinkelangivelse. Og den skal være lige bagud, så det er 180 bagud. 180 grader. Enter. Snabel af igen. Så skal vi nedad. Det er 1, vi skal nedad. Vinkelangivelse. Og så 270, fordi det er nedad. Enter. Snabel igen. 1. Og nu skal vi ud i 0 grader, så vi siger lige grader 0. Sådan der. Eller vinkelangivelse, undskyld. Og så 0. Og nu skal vi så ned igen. Snabel af. 1 ned. Vinkelangivelse 270 grader. Og den sidste vinkelangivelse, snabel af for at nyt nulpunkt, 1 mm,
vinkelangivelse og 180, fordi vi skal lige bagud. Enter. Og det sidste, det er C for close. Enter. Og så er vi igennem.